Velkommen til udstillingen Memory Lane. Memory Lane er min helt egen personlige udstilling. Det er første gang, det overhovedet sker, at jeg har valgt de enkelte værker ud til en udstilling, som simpelthen er min egen personlige. Og den vil jeg gerne have lov til at dele med jer. En oplevelse, som jeg har haft med kunst igennem mange år, for at sige det lige ud, 36 år med Galleri NB. Og så er det, at nogen spørger, hvorfor 36 år? Jamen det er jo fordi, jeg bliver 70 her om lidt, og det er ligesom en skæringsdato på den måde at forstå, at det er trods alt rigtig mange år, at jeg har været i den her branche. En branche, hvor jeg har haft lyst til at dele glæden med værdifuld kunst med så mange som muligt. Og jeg synes faktisk, det er gået meget godt, og den her udstilling er en hel del af det. Jeg synes også, at det er vigtigt at forstå, at hvert eneste værk er udvalgt, fordi jeg specielt har et forhold til det. Og i de efterfølgende videoer, der vil jeg lave nogle få nedslag på nogle af de kunstnere og nogle af de værker, som betyder allermest for mig. Så velkommen til Memory Lane i Galleri NB. I kan godt glæde jer.